Nå, der er du jo. Godt, du kunne komme. Ja, undskyld, jeg først kommer nu. Nå, bedre sent end aldrig. Jeg håber ikke, I har ventet på mig. Nej, vi er gået i gang. Godt, der var en mega kø på motorvejen. Vi holdt helt stille en halv time. Var det en ulykke? Nej, det var noget vejarbejde.